På Naturcentret Hersted Høje i Albertslund, der arbejder nogle helt særlige mennesker. Det er en gruppe udviklingshæmmede, som sørger for at passe på skoven omkring Naturcentret og for at servicere alle de mange gæster, der kommer på Naturcentret i Albertslund. 2 af dem sidder lige her. Pia Rasmussen og Claus Petersen, velkommen til. Og så har I taget jeres chef, Christian Schwarzbach, med os. Velkommen alle sammen. Og Pia og Claus, lad mig lige lægge ud med jer. Hvad synes I om at arbejde ude på Naturcentret? Det er super fedt. Ja, det er ret lækkert. I er glade for det? Ja. Vi var jo faktisk på besøg ude hos jer i går, hvor vi havde et kamera med. Skal vi ikke lige prøve at se lidt af det, I går laver til dig? Jo. Brian Andersen har styr på at hugge brænde. Man skal virkelig passe på sig selv. Det er ikke et egetøj. Han er en af 15 skovhjælpere, der arbejder på Naturcentret Hersted Høje. Og i Brians øjne er der ikke tvivl om, hvem der er den bedste brændehugger. Det er mig. På Naturcentret er der mange forskellige opgaver at tage fat på. Inde i køkkenet er Morgan og Jimmy i gang med gastronomien. Jeg er ved at lave snobrød til alle vores gæster, der kommer her i dag. Og selvom det ikke altid er lige nemt, får Morgan dejen klar. Nu skal jeg stå og hæve et stykke tid dejen til alle gæsterne, der kommer. Udenfor har Brian og kollegerne efterhånden kløet brænde nok til et bål. De skal have bål herude. Meget bål, skal de have. Og selvom det er hyggeligt med et bål, kan røgen godt drille lidt. Ja, det har vi at tjene. For lige op i skærmen derhjemme til. Se, Lars. Kom og gør. Meget røg, Lars. På tøjet, rør på tøjet. Når opgaverne så er overstået, er det vigtigt at fylde ny energi i tanken. Sindssygt, mand. Noget til de andre. Noget til andre. Noget til andre. Også selvom Brian ikke altid er tilfreds med maden. Noget. Ikke ordentlig mad herude. Ikke ordentlig mad herude. Så kan jeg da godt spise dem der. Nej. Det er til mig. Ja, det ser ud som om, I hygger jer derude. Og Christian, lad mig lige høre dig. Du er altså daglig leder for de 15 skovhjælpere her. Kan de deres kram? Det kan de i hvert fald. Det er utroligt dejligt at få de her glade mennesker på arbejde hver dag. De går til den, når der er en arbejdsopgave, og der er brug for hjælp. Per, hvad kan du bedst lide at lave i løbet af dagen? Jeg kan bedst lide at køre traktor og slå græs. Hvorfor det? Hvorfor er det sjovt? Det er... Så sidder man nede og hygger sig. Og så giver du den lidt gas, traktoren, eller hvad? Hvad siger du? Med 8 kilometer i timen, så det er begrænset og hurtigt, det kan køre. Ja, det går ikke overdrevet stærkt. Claus, hvad synes du er sjovest? Og stå med den der flægtmaskine der, brændeflækker. Og flækbrænde? Ja. Men Brian, han sagde jo i indslaget, at han var den bedste. Hvad siger du til det? Det passer ikke helt. Jeg er sådan god til det. Nå, okay. Nogen er gode til noget andet, og nogen noget tredje. Ja. I møder jo altså en hel masse mennesker ude på Naturcentret. Der er jo 45.000 besøgende hvert år. Hvad snakker I sådan med gæsterne om? Alt muligt. De spørger om, hvad kaffen koster og sådan noget. Og så fortæller dem det og så. Ja. Så det er en god dagligdag her derude? Ja. Per, det her med at arbejde i skoven og arbejde ude på Naturcentret, hvad giver det dig? Hvorfor er det sådan et dejligt arbejde? Det giver bedre humør og livsglæde. For jeg ved, du har haft noget andet arbejde også, men er det bare det bedste? Ja, det er meget bedre. Christian, hvordan kom det overhovedet i stand, at du fik Per og Claus og en hel masse andre skovhjælpere ude hos dig? Jamen, det var sådan, at der skulle skæres noget kvæg væk fra arealerne ude i Vestskoven. Og så kom vi på den idé, at der kunne komme nogle udviklingshæmmede ud og fungere som og passe på de her dyr sammen med nogle af skovens folk. Men så kom midlerne på plads omkring det skotske højlandskvæg, men så var idégrundlaget ligesom blevet lavet, og så blev Naturcentret bygget i mellemtiden. Og så var det naturligt, at vi startede op derude i Vestskoven. Så har du haft en hel masse medhjælpere lige siden? Ja, der har været drøm på. Men Claus, er det ikke også hårdt arbejde at stå der og flække brænde og bage køkkenet og alt det der? Maskinen gør den meste. Flækmaskinen der, den gør den meste. Vi skal bare stå og styre den. Men det er jo, I arbejder hver eneste dag, og det er fra 8 morgen til klokken 3. Er det ikke hårdt, Per, nogle dage? Jo, og hvis vi går en hel dag og
slæver branden og sådan noget. Det kan man godt mærke. Så I får store bøffer af det også? Ja. De giver, og vi spiser også godt med rugbrød til os forhus. Der bliver serveret masser af rugbrød. Ja, Claus, du nåede også lige at sige til mig ude bagved, at det var ret sjovt at køre med Christian i skoven, fordi han kører lidt vildt nogle gange, er det rigtigt? Ja, det er rigtigt nok. Men det skal vi ikke sige forhold til nu. Er det en hemmelighed? Ej. Nå. Ej, det gør jeg ikke. Og det gør ikke noget. Det gør ikke noget. Hvad med dig selv? Kører du også nogle gange stærkt, når I er ude at køre i skov? Men jeg har ikke noget kørekort, men jeg kører havetraktor. Ja, når du kører havetraktor. Jeg har også min anklager, den kan godt køre stærkt. Ja. Jeg ved også, at en dag, der fik I jo lige pludselig også besøg af en minister. Hvem var det, der kiggede forbi? Troels Lund Poulsen, også en ny minister. Hvad ville han? Han vil ud og høre om det, også på 6, og have det udvidet til resten af landet. Ja. Hvad sagde han til jer? Ja, men sagde alt muligt. Jeg kan ikke huske det hele. Han synes, det var godt, at vi kom derud i skoven og sådan noget. Ja. Hvad var det præcis, Christian Troels Lund Poulsen, hvorfor var han på besøg? Jamen, han mødte jo de her glade gutter, der kunne tage imod og hjælpe til. Og så han, at selvom at det måske går lidt langsommere, det arbejde, vi laver i skoven, så bliver det udført. Og de skovgæster, der er på besøg, de er rigtig glade for det. Så han har sagt god for at udvide det til og indbudt de forskellige kommuner rundt om i landet til at være en samarbejdspartner med Skov- og Naturstyrelsen. Og så må vi jo se, om der er nogen ildsjæle, der vil tage den op rundt omkring. Per og Claus, jeg skal lige høre til sidst. Nu lyder det til, at I er rigtig glade for arbejdet. Skal I så være ude hos Christian resten af livet og arbejde ude på Naturcentret? Jeg skal være. Skal du det? Ja. Hvad siger du, Claus? Jeg ved det ikke helt endnu, men jeg regner med at blive der lidt endnu. Lidt endnu? Ja. Han er en god chef, eller hvad? Ja. Så vil jeg bare sige rigtig mange tak, fordi I kom alle tre, og god arbejdslyst fremover, ikke? Jo, tak. Tak for besøget. Tak.